Ja, Peter Indhak, ærgerlig nederlag her til aften mod Rungsted 2-1. Kan du prøve at sætte lidt ord på kampen, som du ser den spilles? Ja, jeg tycker at vi snakker innan kampen at vi skulle gå tilbage til vårt grundspel. Og jeg tycker at vi har nogle misstag, som två misstag har vi. Og vi släpper in två mål. Det var jo det rutinerade hållet mot nykomlingarna här. Jag tycker det är en jämn match. Vi har en bra och god kamp, men vi måste skåra på våra chanser. Och sen tycker jag kanske att deras två mål, det ska vi jobba bort med tiden. Især jeres tredje periode er rigtig god. I virker som om I er meget hurtigere på skøjterne end Rungsted. I har dem presset godt i bunden. Var det noget, I snakkede om imellem anden og tredje periode, at nu skulle I ud og lægge lidt mere pres på? Ja, det var exakt så, som vi ville. När det stod 1-1 att vi var inte nöjda med detta, att nu går vi ut och har fart på sköjderna och försöker göra någonting. Och det är inte långt bort att vi får in ett mål där, men vi har inte fått det här målskyttet att fungera ännu. Vi får fortsätta att nöta och knogla på. Ja, det er jo alligevel det er nogle kampe nu, hvor I faktisk har spillet godt nok til at vinde, men, og i hvert fald måske få det ene point med, men ikke rigtig lige få det med. Nej. Ved du, hvad det er, I skal arbejde på i træningen for at få løst op for det der målscoringsproblem? Ja, vi skal fortsætte at nøde på vores forsvarsspil, så vi ikke slipper ind unødige mål her. Det tykker jeg, vi gjorde både i dag et af dem, og mod Gentofte slipper vi ind, tykker jeg, tre unødige mål. Sen får vi fortsætte at snakke om på at vi måste ha trafik ind mod kassen. Jeg tykker, når vi tager vores skud, så har vi ikke tillräckligt med trafik ind mod mål. Det måste vi fortsätta nöta på. Super, men tack för det. Tack.